her video i dag vil jeg vise min makeup rutine. Jeg har fået en ny makeup rutine siden sidst. Eller, jeg hedder det skincare rutine. Først er det dem her makeup fjerner. Så jeg fjerner min makeup. Så på den her face cream. Så skal jeg lige blende det ud. Så ja, det gør jeg lige. Okay, så har jeg blendet det ud. Så bruger jeg den her natcreme fra Matas Mild. Det er ikke reklame for det, jeg siger. Og vi skal høre nogle græde, det er fordi jeg ringer med nogen, og så hun har en nevø, og vi skal høre nogle snak, så det er bare hende, der snakker. Så har jeg sat det på, så skal jeg bare blende ud. Blende. Så ja. Okay, så har jeg blendet det ud. Så bruger jeg den her night cream. Den er fra Rema 1000, mærket der hedder Derma. Det ligner den fra Matas. Så har jeg sat det på, og jeg tror, jeg kan lave en Get Ready With Me. Tror i næste uge, fordi at jeg skal til konfirmation. Jeg skal ikke have konfirmation, men det skal en, som jeg kender. Så der vil jeg lave sådan Get Ready With Me. Så ja, jeg skal sådan, ikke pakke, men sådan vælge det tøj, jeg skal have på. Og sådan det. Og nu har jeg blendet det ud. Så bruger jeg den her night cream. Jeg har lige fået den i dag, så den er sindssygt fyldt og meget flydende. Jeg forstår det ikke. Okay, nu begynder den ikke at være så flydende. Det er lige som alle andre natcreme. Og den er fra Rema 1000. Så er det bare blende. Så ja, det gør jeg lige. Og i morgen kan jeg også lave en Get Ready With Me til skolen. Fordi i morgen skal vi også cykle med skolen. Så ja, og jeg har haft sådan en meget lille cykel. Men vi har prøvet at sætte sæderne op. Men så håber jeg ikke, at jeg får det hårdt. For jeg tror, vi skal cykle i 2 timer. Og jeg håber virkelig, at jeg får det hårdt. Hvis jeg får det hårdt til cykel, så ved jeg, at jeg får det hårdt, når vi skal cykle i skolen. Okay, så har jeg fået blendet den ud. Så bruger jeg den her for Icos All Skin. Det er sådan en face gel. Den er sindssygt smart, at den gør sådan her. Og den er også sådan blå gennemsigtig. Og det er den, som er ny. Og så, ja, den er en night cream. Så skal jeg lige blende det ud. Så ja. Okay, så har jeg fået den. Så ja, vi ses.